Nørre på Radio er kommet hen et meget spændende sted. De kalder sig klovne, men er det svært at være morsom? Det tror jeg ikke, det er. Det handler om at, lytte til folk, og det handler om at, kende rytmen i, et nummer. Det er egentlig humor af, rytmik og timing. Skal man øve så længe for det? Jamen, humor er jo noget, man øver sig på hele livet. Det er... Apropos timing. Humor er noget, man øver sig på hele livet. og Man bliver bedre med alderen. Mm. Men lader, sidder I også og forbereder sådan en eller anden lang handling, eller falder I bare over hinandens fødder? Ej, det vi laver, når vi optræder, det, det er helt klart noget, vi har forberedt. Men når vi, når vi udvikler det, så kan det ofte godt foregå på en måde, hvor vi egentlig bare falder over hinandens fødder og leger med, med rekvisitter og kostymer og musik, indtil vi finder en form, som der, som der er sjov. Det er jo at alle de gamle klovne fra cirkus, det er jo dygtige artister, som er man blevet for gammel til at flyve trapetsen. Og så stille og roligt, som knoglerne sætter ud, så sætter humoren ind, og så forvandler de sig til klogen. Ja, nu har jeg jo set, at I har sådan en plakat af I her lørdag den 27. Der skulle I sende eller spille, og så har nogle, nogle gange mere. Hvad hedder stykket? Ja, vi kalder det show på cirkuskontoret, fordi at, vi har jo lavet den her forestilling, hvor vi bruger vores kontor til at afvikle den i. Og det har vi gjort, fordi at vi vil rigtig gerne tæt på, på beboerne her på Nørrebro. Vi er jo flyttet hertil for nylig, men vi er tre øh, artister i forestillingen her, og vi har plads til 25 publikummer. Nu når man ser på jer, så I ser jo ikke så gamle ud. Hvor længe har taler eller cirkuset eksisteret? Jeg vil starte med at sige tak. Og så vil jeg... altså, det er sminken, tror jeg. Ja, ja, det må det være. Vi fejrer i år 20 års jubilæum. Wow. Ja, så er vi gået i skole sammen, eller hvad? Nej, vi er faktisk en, en ret god sammensat flok, fordi jeg er, jeg er lige et par 40. Og så har vi klon Knud, som er et par 30. Og så har vi tryllekunstner Andreas, som er et par 20. Hvor mange er I med i stykket? Det er jo ikke ret stort lokale, så I kan ikke have hester, elefanter eller noget som helst. Nej, faktisk så har vi jo et cirkus, der slet ikke nogen dyr. Det, det gør vi en stor ære ud af. Men kan I leve af det, eller har jeg almindelig bidjob? Som Nej, vi har, vi har, vi har levet af det her. Okay. Uh, altså, jeg har levet af det i de 20 år, jeg har været i gang. Okay. Og, og de andre har, har også levet af den tid, de har været i gang. Jeg kan sige til publikum, at de ser ikke udsultede ud. Uh, men hvad siger I planerne for 2018? 2018 er vores jubilæumsår. Så, oh. så det er jo der, hvor vi skal markere vores 20-års jubilæum. Og så er det også der, hvor vi sådan for alvor skal indtage i København som, uh, som vores by. Ligesom vikingerne i gamle dage... Ja, så i stedet for at kaste med økser, så kaster vi så med smil. Det er jo det, der er forskellen. Så pas på, turister, I får en kærlighed i nakken. Ja, det er masser af kærlighed at komme. Nu øh, er så nogle klovne der, de har altså sådan et eller andet. Det her mener vi. Hvad mener I? Ja, vi mener, at øh, der skal være plads til folkekultur, som det vi laver. Og vi mener, det er vigtigt at lave, øh, at lave kunst i øjenhøjde med, med både børn og med voksne. Hvordan kalder du det, når du er over næsten to meter? Ja, det kan vi jo ved at placere dem lidt højere op i lokalet. Nå, for Men i så sommer, der vil I også rundt på gader og stræder, når jeg har været de der 10 formularer og andre mærkværdigheder i kan starte. Ja, vores plan der er at, at køre alle bydelene rundt i København til foråret, og så til, til sådan højsommeren, der tager vi rundt i resten af landet, som vi har gjort i rigtig mange år. Og så kommer vi tilbage til, til København til efteråret, og, og af parkerne der også. men er der nogen bestemte dage, det der jubilæum at markeres på kineser og andre mærker champagne? Ja, altså vores officielle jubilæumsdato, det er 1. august, men det, det, bliver bare sådan en almindelig arbejdsdag i, ja. i cirkuset. Men når vi kommer tilbage her til kontoret, så det bliver sådan noget omkring september is, men vi har ikke sat en dato endnu. Men vi vil gøre alt, hvad vi kan for at gøre opmærksom på det, når, når det sker. Jeg har det vel ligesom en skuespiller, så altså knækker bræk. Lige præcis. Tak.